Velkommen til Masterpiece. Denne introduktion af modulet vil være baseret på en standardversion. Der kan derfor forekomme afvigelser fra, hvad der vises i videoen, og hvordan modulet ser ud i dit Masterpiece. Velkommen til modulet menuer. Under menuer finder du menustyring, som giver dig et overblik over de vandrette menuer, du har inde på din side. Du har mulighed for at vælge de forskellige grupperinger, hvis du gerne vil have vist på desktop-menuen, eller for de mobile sider. Vælg blot den, du gerne vil have vist. For at tilføje en ekstra, klikker du på Tilføj menupunkt. Du kan trykke ret ud fra menupunkt. Når du indredigerer menupunktet, har du mulighed for at ændre menuens navn, linket til menuen og en sortering. Det er disse tre punkter, du hovedsageligt skal koncentrere dig omkring. Den alternative tekst, ikonet, labelet og entity-guiden er felter, der følger en forklaring omkring i en senere avanceret guide. Disse felter er ikke påkrævet for at få menuen til at virke. Når du har ændret dine felter, trykker du igennem. Du har også mulighed for at trykke på de individuelle grupper og tilføje et undermenupunkt. Dette menupunkt vil blive synligt, når man mouser over en nyhedsbrev ude på hjemmesiden, så er menupunktet kommer nedenunder. I dette tilfælde er disse menuer synlige ude på hjemmesiden oppe i toppen. Så er vi kommet igennem denne lille introduktionsvideo. Hvis du stadig sidder med nogle uafklarede spørgsmål, er du meget velkommen til at kontakte vores kundeservice. Du kan enten ringe til dem på 96 10 28 24 eller skrive en mail på post@mcb.dk.